Hej igen. Jeg skal lige have sat mit kamera ind i holderen her. Velkommen. Vi kan da lave en video mere. Det er det, jeg kan, som måske andre YouTuber ikke kan. Jeg kan blive ved at lave video. Jeg kan blive ved og ved og ved. Selvom de ikke handler om noget som helst, så kommer de jo til at handle om noget alligevel. Jeg vil lige proppe mit kamera ind i den her. Sådan der. Yes, velkommen. Og grund til, at jeg ikke altid kigger ind i kameraet, det er altså fordi, jeg har tændt alt muligt stående inde i min stue her. Den her stol glemmer jeg hele tiden at rulle ind. Så jeg skvatter over her. Jeg har altså ikke så meget plads mere at gå på. Men nu kan vi lukke butikken. Klokken er et par minutter i 10. Det er sådan ved at blive lidt tidligere mørkt. Nu er der ved at være mørkt halv 10. Det generer ikke mig. Jeg kom faktisk til at tænke på, at jeg kunne godt have plads til et to-personers telt. Inde i soveværelset. Yes, man kan ikke se så meget nu. Nu er det mørkt. Nej, derinde af omkring står min seng nede på den her. Hvis alt det her var væk, de kasser her og min seng og de der. De der op der på 100 kilo, de her to. Yes, man kan ikke se noget som helst. Det kan være, jeg skulle have en lommelygte. Jeg ved ikke, om jeg har en lommelygte. Har jeg en lommelygte? Det har jeg. Et eller andet sted er der noget strøm på. Det er der nok ikke. Jeg har en cykellygte her. Yes, her. Her er min soveværelse 2,10 meter bredt. Og jeg kunne godt have, hvis det her var væk her. De her to skal væk. Og hvis min seng kommer væk, den der kommode kommer væk. Den kommer væk. Og de her fire kasser væk, så kunne der faktisk også stå et to-personers telt her. Som vil være 1,60 meter bredt. Det er så nok bare sådan, døren vil nok bare gå sådan lidt op. Oh my god. Men jeg er sådan set ikke ved at sætte telt op nu. Jeg tror ikke, jeg skal sætte flere telt op i min lejlighed. Lige nu, det er faktisk meget godt, jeg har den der seng. Nej, jeg mener, når den her seng kommer væk her. Når den her seng kommer væk, så kan man altså godt, den er 90 cm bred. Og det der telt, der er 1,40 meter bredt indeni. Så man kan få sådan nogle lægunderlag, som er 1,30 meter bredt. Eller sådan noget lignende der. Så faktisk være et større. Den der er altså 90 bred, og så kan man få et 35, jeg tror det er. Yes. Men jeg tænker på bare at lave en eller anden aftenvideo. Jeg skal også have lagt de der ligunderlag på, som jeg har ligger ude på min altan nu. De har ligget ude at høre med i en uges tid. De stank simpelthen af kemikalier. Så jeg håber simpelthen på, at jeg kunne lægge dem ud på altanen, at de kunne ligge og lukke der og dampe af kemikalier, og så kunne jeg prøve at putte dem ind telt. Men hvis de bliver ved med at lukke så meget, så kan jeg ikke bruge de der ligunderlag inde i telt. De har sådan en rigtig skarp kemikalielug. Jeg tror faktisk, jeg er cola. Og så tror jeg bare, at vi begynder at lukke sådan. Jeg skal have lukket min vindue inden jeg sover nu. Klokken er altså kun lige 5.10. Det tror jeg ikke, jeg gør lige nu. Klokken er altså kun 10 i aften nu. Og mit vækkeur ringer kl. 9, så jeg skal altså ikke sove. Jeg skal ikke sove kl. 12. Skål. Jeg har sat franskbrød til i morgen. Og der er flere af de der salte ude bolser tilbage. Men nej, det skulle jeg så nok ikke have gjort, for at sætte de 1000 kroner ekstra ind på min kasker, det er altså dem, jeg skulle bruge nu. Yes. Jeg er ikke besat derhen der.
YouTuber Ginelle, som jeg hele tiden udtaler hendes navn forkert. Men der er lige, jeg har lige søgt på YouTube på hendes navn Ginelle. Ja, jeg udtaler sikkert hendes navn forkert hele tiden, men jeg kender ikke nogen, der hedder Ginelle. Ginelle Eline, der er ikke nogen i Danmark, der hedder det. Jeg kender det. Og der er masser, der har lavet videoer om hende. Sådan er det altid, når man er kendte YouTuber. Vil der altid være nogen, der laver videoer om kendte for selv at få visninger? Så vil der altid være. Der er også nogen, der laver YouTube om mig, og det at lave sjov med mig, det er klart. Det skal de også have lov til at gøre. Jeg ved godt, Johnny Gade har lavet en video om mig på hans gaming-kanal. Jeg har ikke set den endnu. Det skal han også have lov til at gøre. Det er jeg ikke sur over. Så det er, jeg godt ved godt, jeg er lidt anderledes. Jeg for først er jeg meget ældre end mange af de andre YouTubere. Det er... Så... Yes, men som jeg er nu med mit YouTube, det er jo aldrig sådan, jeg havde forestillet mig at... Jeg havde regnet med, at jeg skulle lave YouTube på en anden måde, end jeg skulle ind i København, og jeg havde ikke forestillet mig, at jeg bare skulle sidde 5 år og lave 10.000 videoer om min lejlighed og fortælle, hvor lidt penge jeg har, og sådan nogle ting. Det var ikke det. Det er godt klar over, det er ikke er så spændende, det har selvfølgelig været lidt sjovt i starten, men det bliver så lidt trættende i længden, når det, jamen det tager, jeg sidder jo stadig med gældsfælde, og jeg kan altså ikke trylle og skrue tiden frem. Jeg skal sådan vente 1,5 års tid nu, og det er 500 dage, vi snakker om. Der er 500 dage til 1. februar 2021. Der er faktisk helt over til, at jeg har betalt den her færdig. Jeg mangler 11 afdrager nu. Og så er der 1,5 år mere til, at jeg har et andet online-lån på 800 eller andet, som er færdigt. Så betaler sidste afdrag 1. januar 2021, og så skal jeg helt frem til februar 2021. Så det er jo 500 dage, vi snakker om mere. Men får jeg betalt min kassekredit sådan rimelig meget ned nu, og her resten af året og starter næste år, så jeg kommer ned på 300-400 kroner om måned i afdrag. Og så skulle jeg være okay. Og så til februar får jeg 200 kroner ekstra ubetalt fast i min pension. Og så hvis jeg kan komme frem til forår og sommer igen, og jeg får betalt den her færdig 600 måneder, så kan jeg sådan set begynde at leve fra næste sommer, kan jeg begynde at sådan leve normalt. Jeg kan gå i byen og bruge 500 kroner eller 1000 kroner. Det skal jeg så ikke, fordi jeg tror ikke, jeg skal bruge mine penge på druk i København. Det kan jeg måske også prøve lidt, men det er ikke det, jeg skal bruge 10.000 kroner på. Jeg har stadig nogle ting, jeg godt vil købe til mit hjem. Bare det, jeg skal købe nogle nye senge og bogreoler, og jeg har nogle mere bord, jeg kunne tænke mig, campingstore. Der snakker vi allerede over 10.000 kroner. Vi snakker om, det er nok for 20.000 kroner mere, jeg skal have købt. Og jeg har også den der cykeltrailer til 5-6.000, jeg godt vil have. Så det er jo meget nemt, 25.000, jeg kan købe. Jeg har lige shoppet for 30.000 kroner, og der har jeg ikke fået særlig mange ting. Det synes jeg ikke. Jeg har fået lidt borger og lidt gamle kamera og lidt alt muligt blandet. T-shirt og en ny keyboard, men jeg har ikke sådan rigtig fået en stor ting. Jeg kunne have købt en bil til 20.000 kroner. Det kunne jeg have gjort. Og så har jeg ikke fået alle de her ting. Altså, det er bare blevet så mange penge, det hele. Men jeg fik jo ikke købt nogen ny seng eller noget. Nej, jeg sad lige og kiggede på, det der, ikke, jeg gider ikke at kigge på det der Outwell halløj. Men jeg skal nok have købt et